Nå, er du klar? Eller skal vi gøre noget? Sådan der. Wow, Ismail nu ser lige så uhyggeligt ud som altid. Jeg er bange. Jeg er bange. Jeg ved ikke. Ja. Nå, jeg tænker bare, at vi lidt tager en sti midt imellem. Ja, vi holder sammen. Men nej, til højre der er der 3 kister. Ja, buske. Der er ikke nogen buske i det her biome. Nå, ja, det er kister, ja, det er det. Nå, til venstre er der også en kiste der. Nå, det er buske. Hvis du tager den, så tager jeg Nå, den. det er buske. Okay. Snus, oh shit, ja, fuck. Hvad skal der? Det er 3. Fuck, det virker ikke. Jamen nu, Oscar! Hvis du dør igen, det pisse. Jeg er nødt hul! Det er et hul allerede. Ja! Der var masser af huller. Okay. Hvis du dør igen, jeg fysisk, jeg smager dig ind. Ja, det er det. Se. Jeg fandt også et hul. Ja, der er det. Til højre for dig. Hvad så? Ja, ikke fat på luften. Jeg er ikke opsat noget til det. Du er fat på luften. Nej, det er klister, så jeg kan forskel. Brug en heatpack i den her busk. Og en rope. Rope, great. Ja, det er meget godt, vi kan finde hinanden nu, Oscar. Jeg får flere. Ja. Jeg bruger våben, Oscar. Nå ja. Derfor er jeg træt. Hvad kaldt? Nå, antidote. Ja. Så er det ikke. Nå. Snowstorm kommer lige om lidt. Ja, vi kan bare gætte lige op. Nå, det kan vi ikke. Det kan vi Pistol. Nej, det er Python. Oscar! Oscar! Ja. Jeg er i et hul igen! Hvordan? Jeg ved ikke! Hvordan røg du hele tiden i hul? Jeg kan lide dem. De er varme. Er de? Ja. Og jeg har fundet en Python. En bog. Python. En slange. Python. Ja, en slange. Nej, ikke en Python. En Python. Nå, lantern, for fuck's sake, så siger det støvs. Nej, Python! Der fuck er en python? Det her! Det er en lantern! Det her! Nå, det er sådan her. Det er en Python! Du holder en lantern lige nu. Det er ikke... Det kan jeg snakke om! Det her, det er en Python! Jeg har også en der. Okay, det her! Jeg er sådan en her. Ja, prøv at læse det! En Python! Python. Det er en python. Python! Python. Ja, det var også sådan, jeg læste det først. Hvad med dig? Shit. Jeg kan bare høre det. Jeg kan sige noget. Ja, lige om lidt. Hvad er det her? Det er Jeg tror, det er et hul. Ja, Oscar. Og så Oscar. Ja. Jeg tror, jeg bliver her. Fuck! Nej. Nej, Oscar, så. Din lantern bliver. Ja. Hvad er det der for en ting? Nej. Nej, du gør. Nej. Du går ikke. Fuck! Luca! Kunne du ikke huske sidste gang? Nej, jeg kan ikke huske det. Jeg døde, kan ikke huske det? Jeg døde. Jeg sidder ikke. Nej, det er... Og Oscar, de bitch! Hvad? Hvad ser jeg? Look at mig. Kig der. Ja. Vent lige, ikke der. Åh, fuck. Okay.
Luca! Hvor er du? Nej, så er det Luca! Thomas! Kig med dig! Luca! Luca! Hvor er du? Hvor er du, Luca? Luca! Luca! Nej, jeg tror det er morgen. Luca! Jeg tror det er Søren. Luca! Hvor er du, Luca? Luca! Hey, Luca! kæft! Luca! Luca! Hvor er du? Hvor er du, Luca? Nå, jeg kigger. Jeg fandt et kisten igen. Kig der, så. Har du brug for healing? Nej, kig der, så. Kig. Din busk! Der er busket her! Nå ja, jeg sagde det som en løgn for at få dig til at stoppe. Nå, har du brug for de her bandages? Nå. Nå, vi skal ikke gå. Nej, vi har ikke plads til dem. Men mindre hvis vi kommer til at give hinanden sådan, så tror jeg ikke vi har plads til det. Ja, jeg tager mig på mig selv. Nu må jeg gøre det. Er du med, Oscar? Ja, jeg er med. Jeg kan ikke se, at du ikke er med. Skal vi føle sådan, din dæk? Det er sådan noget. Okay, det her det er den svære del. Jeg tænker, vi holder os i højre side. Og snowstorm. Jeg kan bare mærke, at der er træder. Ja, vi er guardet af en bjerge, så det kan jeg sagtens være for det her. Jeg er sulten. Er du? Jeg er slet ikke. Jeg har ikke spist noget mere. Jeg gemmer det så meget. Orange Winterberry. Du kan ikke spise det. Nej, der sker det. De fjerner nok sådan en kulde eller noget. Nej, de er bare gemmer. Det er noget. Alt behøver ikke at være specielt på det. Og... Jeg har lige kigget helt bag mig. Du har lige brugt min bandage! Jeg fandt lige at slå en ben, Oscar. Nej, det er ikke. Eller jo, det har jeg faktisk, ja. Nej, det er ikke. Jeg er et bandage. Nå, jeg tænker, at vi holder os i den her side. Der er der også rigtig lidt is. Vi kan nemlig ikke lide is. Ja, helt sikkert. Ja. Hvis vi begynder at snige lidt, så fuck os. Ja, Kom an på, hvad for en side det kommer fra. præcis det side, vi er på. Jeg sagde til dig, det er dumme det, Oscar. Hvad siger du? Lige er væk. Jeg fryser i hjertet. Det er fedt, altså. Er det okay, Oscar? Nej, ja. Helt fint. Ja. Lad os sige, jeg hæver det. Du ved godt, jeg hæver det, ikke? Det hjalp en lille smule. Nå. Hvis vi bare ikke får alt for meget. Nå, jeg tænker, at vi skal komme derover. Jeg vil prøve at gøre noget. Har du lyst til det, sjovt? Ja, jeg gør. Ja, why not? Ja, det er ikke det her. Jeg har ikke lyst til at gøre det. Nå, jeg tænker på, at vi kunne bruge Python nu. God idé. Eller pizzaen. Jeg sætter den i her. For dig. Jeg skal rimelig dårligt se at putte noget. Den er halvt over her til. Ja, jeg har ikke brugt det. Okay. Flot. Nå, pas lige på snowstormen. Der kan vi ikke komme op. Der er ikke noget... nej, jo. Nej, jo, det kan vi godt. Første regel, ikke? Lad være med at kigge ned. Kig ned, ikke? Det er meget godt for dig i hvert fald. Ja, jeg kigger hele tiden ned.
Det er faktisk ekstremt smukt spil. Jeg kan bedre lide det. Det andet. Ja, det er før. Det spil, der var før. Nej, anden bane, den anden del af verden. Nå, ja, 100% også mig. Jeg snakker om... ja. Har du en pause? Ja, hvis vi er nødvendigt, så jeg kunne nok. Jeg tror ikke, du når det. Det er kun halvvejs. Hvorfor sætter du ikke en pause? Jeg kan komme med. Nå, forresten, du kan ikke hænge i den for evigt. Det ved jeg godt, det svarer jeg med viser. Åh, for fuck. Ja, så B. Så B ligesom. Hvad? Klar, vi er ved at tage ud til 1,6 år. Ja. Venner, vi skal bare komme herop. Hey, nu er det også lige der. Så der er sikkert sgu. Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, om vi kommer videre. Måske deroppe. Så er det en bil derude. Ja. Og jeg kommer til at prøve at kaste rope ned. Hjemmer. Jeg nåede ikke. Fuck! For langt. Skar de bitch, hvis du igen, Jesus! Oscar. Fuck Oscar, de bitch! Ja, jeg var der næsten. Fuck herovre! Jeg missede det. Det anden gang i det er en game! Jeg ved det. Jeg ved det godt. Nå, jeg havde ret meget mad. Jeg synes, jeg kommer... Nå, snowstorm. Jeg synes, jeg kommer til stedet. Lige hos. Og må jeg lige sige dig en ting, lige hurtigt. Ja. Deroppe, der er ikke noget sted, du kan sådan proteste med. Der er ikke noget jord. Okay. Hvad med mig? Hvad laver du? Nej. Jeg går ned igen. Jeg laver hvis væk det der. Nej, vi har brugt den der. Nej. Har vi ikke? Nej, ikke den. Du kan da så langt. Nej. Nej, det er ikke det, skyld også. Næste gang tænkte om, ved du godt nu? Ja, jeg prøver at være venlig mod dig. Ja, jeg kan ikke lide det, jeg burde bare være dernede. Ja, ikke sikkert. Ja, det er jeg. Husk at tage den bedste ven. Bare for en sikkerheds skyld. Nej. Bare for en sikkerheds skyld. Nej, vi kommer tilbage, jeg er ikke det død. Seriøst. Oscar? Jeg fuck din haver, dog. Jeg synes... Jeg ved det. 2 gange, Oscar! Et spil! Jeg ved det. Jeg ved det. Det var easy mode, Oscar! Det var easy mode, Oscar! Nej, easy mode er bare, der ikke er tid på. Præcis! Der er ikke nogen forskel. Der er ikke... Jo, der er forskel! Der er ikke forskel! Vi kan gøre det i dit tempo, og du dør 2 gange! Man. Nå, nu ved vi, at vi ikke skal til højre side. Nej. Nu skal jeg ikke sige det der. Det er noget, skal de få, at du er en dum person. Nå, nej, jeg siger, at der er en positiv ting ved, at jeg døde. Og der er sådan 20 negative. Vi mister ekstremt meget mad på det, der er ikke uendelig meget mad, så... Ja, og vi mister også tid på det.
Du har 15 minutter syge, du begynder at gå. Du har 15 minutter på intet på dig. Hvor har du holdt søvn? Ja. Jeg filmer det. Nej, det havde jeg forventet. Ja, tydeligvis. Jeg filmede, når vi begyndte at gå ned i søvn. Ah, nej. Ah, kvist. Ah, plus. Ej! Nice, den gemmer vi. Luca, så vil vi kunne overleve samme rute, så vil vi endelig kunne nå Ja, det kan det, vi ikke kunne nå før. Ja. Nå, der er en busk forud. Ja, det er en kiste, skal ikke se forskel. Ja, der er en busk. Det er en kiste. Busk. Ja, Kiste. det er en busk. Det er en busk. En busk. En busk. Se, der er en kiste videre. Ja, den er åben. Ja, her har vi noget. Ja, det ved jeg godt. Du skal på vej over, så kommer der, hvor du døde. Igen. Det værste, denne gang var det færdigt død, ikke? Det var en færdig død, det der. Sidste gang var ikke død. Og hvordan skulle jeg vide, at det er skåret? Du kunne gæsse. Jeg troede, det ville give mig sådan en necromancer power til at Du kunne have tænkt dig om. Og så du kunne kigge på en død. Du tænkte, jeg er død betyder ikke noget som helst. Sådan en død person betyder ikke, at måske jeg dør. Men et andet. Men pirater, de har deres flag af et kranie, og de begraver skat. Og pirater dør hele tiden. Ved du, hvor dårligt det er, at pirater? Og en necromancer plejer at have en jernmaske ud af, der ligger i kranie. Er det magi, det her spil, Oscar? Jeg kan ikke se noget magi. Ja. Øj, hvad er magi? Nu kan jeg interacte med en skål, og jeg døde. Tror du ikke, der er magi? Der er ikke dans der. Der er ikke... Okay, det er nok. Det er ikke undskyldning. Det er ikke en undskyldning, Oscar. Ja. Det kan godt være, at den sådan yeetede mig 20 feet over jorden. Så det betyder, at det vil falde ud af dø. Vi er bekendt. Nej, bror, at jeg stod under en ting med glæde. Nej, du var ikke under ting. Du stod på kanten det hele. Du så min følelse. Nå, nu mistede jeg også al min ekstra energi, jeg havde samlet. Jeg havde en hel bar. Du har mindre bare fordi du var en idiot, der døde 2 gange. Det er meget liv, du er meget energi, der så nu. Nå, nej, den der ekstra bar. Jeg havde en fulling af dem. Nå, så dumt du døde. Ja, det var hvor jeg tænkede med ting af 2 barer, og så ville jeg nok kunne nå det. Nej, så hvor døde du igen? Der? Ja, der. Til højre. Ja, der er lidt mere bare, der er en del til side der til højre. Nå, jeg tror, det er det, jeg Velkommen tilbage for anden gang, din fucking bitch. Hvor er jeg? Ja, du tager den op. Ja. Nej, klar. Kan du tage backfacten? Nej, du er død. Jeg er kun halvdelen af min liv. Ja, lige klart, det er din nu. Og lige spise den der. Jeg kræver mig selv lige her, hvis du spiser den der. Hvad? Spiser du den der? Ja. Jeg kræver mig selv. Nej! Jeg kan ikke mere! Jeg kan ikke mere, Oscar! Jeg havde en halv livsbar! Jeg kan ikke mere! Okay, du må ikke drikke dig selv. Jeg kan ikke mig selv. Nej! Jo! Du må ikke drikke dig selv, okay? Jeg kan mig selv, du kan gøre alt anderledes hele tiden. Nej! Jeg har gået det 2 gange nu. Så finder jeg det skål, du kastede væk. Det ligger i vandet, din bitch. Nej.
seriøst, jeg kan ikke forklare dig, hvor meget jeg hører dig lige nu. Hvor meget jeg uden dit hoved, hvor man kan lufte. Men har du også sådan til hver eneste sådan begravelse? Jeg bare håber, at du bare har lyst. At du blev sur over, at jeg døde. Er du så sur på hver eneste begravelse? Nej, det var virkelig dybt specielt. Jeg lover det der, ikke? Vores lantern! Oscar, hvis du dør en skræmmegang, jeg tager hjem til dig og skriver dig lige ud. Vi ved ikke, hvor langt spillet er. Men med en nerfgun. Med nerfgun? Jeg skriver dig ud med en nerfgun. Det har jeg mere fint nu. Ja. Jeg tror, jeg er sikker på, at du ikke bruger det her nummer, for det er fuldt med det. Jeg burde bare begynde audio gennem audio. Nej, ikke til det. Ja, det er den gamle der. Ja, præcis, så der er velkommen også. Snowstorm! Nej, Oscar. Det er væk fra mig. Jeg giver dig liv 2 gange, Oscar. Jeg er mere vigtig. Jeg er mere vigtig end din mor. Jeg er ikke ude på at give dig liv 1 gang, jeg kan have 2 gange. Ja, det er nok. Hvorfor gav du bare op på det andet run? Jeg så der bare lidt ramme tilfældigt rundt, og så jeg der bare gå selvmord. Ja, det er fordi jeg begynder at blive giftstød. Jeg kan ikke finde ud af hvorfor. Så jeg vil bare sige fuck it. Nok en leech. Ja, nej, det var ikke en leech, du kunne ikke se den. Du kunne ikke finde den. Nå, ja, men det er derfor man har brug for andre players. Ja, det var det bitch. De kan kigge på hele din krop. Dog skal du ikke finde en player, som der kigger på hele din krop, hvor det er gay. Nå, snowstorm. Hvad fuck? Hvad? Så? Jeg fryser til is. Jeg skal dit dum fuck. Ikke igen, dit fuck. Ikke igen! Hvor er jeg? Du er blå, Oscar. Du er blå. Nej, jeg er gul. Nej, du er blå. Jeg er gul. Du er Asian. Du er fucking Chinese, men det er dumt. Du er Chinese, men det er dumt. Det kan ikke mening, Oscar. Jeg ved ikke, hvad jeg snakker om. Jeg kan ikke kravle så højt. Ja, det er det, sgu da sgu. Og så er du livet. Ja. Hvad gør det ikke? Er du sikker? Formation, dude. Hvor er du henne? Oscar. Stop. Okay, igen! Hvor er du henne? Hvor er du henne? No! Lukker! No! Jeg var samme sted! Du... Jeg var stadig hernede! you fuck. Hjælp mig! Jeg kan ikke op! Fuck, jeg kan ikke hjælpe dig, Oscar! Jo, jeg kan!
Jeg tror ikke, det er muligt for dig, det her, Oscar. Oscar, vent lige, jeg har det. Oscar! Jeg har også en idé. Jeg har også en idé. Det hedder at gå herop. Jeg har også bare på det. Jeg er ved at falde ned. Snowstorm for... Hvorfor?! Nej, det er som om, så er det død. Jeg har fundet et hul, Oscar! Jeg har fundet et hul! Jeg får et meget dejligt hul. Kommer du op? Nå, du er der. Ja, men der er meget dejligt. Mad! Dips. Dips for alt, jeg har på mit liv. Jeg klæder det. Jeg må sige, jeg klæder mig selv. Du ved godt, jeg ikke har noget på mit liv, på grund af, at det hele ligger i en chest, ikke? Nej, i backpack, ikke? Hey Oscar, hvor er du henne? Oscar! Nej, der var, jeg er klar. Du har din pistol, pistol stadig. Vent om, vi kan se noget. Forresten, tager du din backpack. Vent om! Snowstorm. Så stille! Ja, jeg har stadig faktisk. Så tænk, så kan vi gå over til der, hvor vi ikke lykkedes med før. Ja, hvorfor ikke? Okay, jeg tror. Jeg synes... Det er nat! Ja, det er brugt. Jeg har brugt... Jeg tror, jeg har brugt 10 minutter bare for at gøre det igen. Forresten, hvorfor har du bare lavet en eneste video bare med, at du... at du dræbte dig selv? Nå, det er sjovt. Farvel, okay. Ej, jeg sagde bare farvel, som om at jeg skulle til at fryse til is. Jeg kan ikke grave det nu. Jeg kan ikke grave det, hvis du gør det. Desværre. Jeg har ikke lyst til at grave det heller. Jeg tror, jeg falder nu. Alrighty. Jeg er kun halvdelen med min stamina fra, så... hvis jeg giver dig noget rope... Nej, jeg går det ikke med noget. Ja, tag noget rope her. Så hvad var det egentlig, vi skulle bruge? Det var det ikke det her. Det er længere op. Nå, det skal vi gøre noget, som det bliver. Snowstorm. Tak. Så det gør det. Ja, det er Ja, nu skal jeg det. Shit, Oscar. nej, herovre. Det er ikke det nu. Nej, det er nok. Det er længere. Så var det... Ja, vi skulle derovre. Nej, det var ikke det. Ja, det er. Nej, den kunne vi godt komme til. Det er derfor, der er allerede hen. Hvad? Ja. Du er Du er ikke her, hvor jeg døde. Du er for inde. Hvad? Du er for inde. Nej, du er ikke her. Nå, nej, det er den, jeg puttede. Ja, det er den, du puttede. Fuck, jeg nåede næsten ikke godt.
Der ligger en ting. Og det er ens, der stikker op. Nå. Ja, det. Det var her. Det er her. Det var på grund af, at vi enten skulle komme derop eller over her. Så måske hvis du sætter den sådan her eller et eller andet sted. Ja, det kan vi godt gøre. Sådan her. Okay. Det virker sådan halvvejs. Men jeg skal lige bede. Hvis du er ved at falde ned, så skal du bare give slip. Jeg skal lige Og prøve at lande her på. kan du give mig noget bandage? Jeg kan få så meget liv som muligt. Ja. Shit, det kan rykke der. Sådan der. Ja, kom nu. Ja, sådan der. Og så hæng ind. Yes. Du. Tror du så, at du kan nå ned til den næste? Jeg kan kravle op, og så kan jeg kaste et råb. Et råb nu til. Ja, det kunne det være. No, please. Fuck off. Nej, jeg tror. Ja, der er ikke noget helt deroppe. Jeg tror måske, jeg kan. Jeg tror ikke. Ja. Jeg tror, nej, det er altså stejlt. Men jeg tror, vores eneste chance er... Fuck sake, Oscar! Shit! Fuck! Hvor er du her? Jesus Kristus er foran den anden. Jesus Kristus! Der kan du! Amadas! Kaste flæren over der. Og skal jeg nok kaste flæren over du? Okay. Ja. Please sig du havde bandages. Dammit, du havde ikke bandages! Tag mig op, din idiot! Ja, det er min backpack. Tag mig op! Jamen, jeg kan ikke kigge i din backpack! Tag mig op! Tag mig op! Og hvad er så der? Dammit, du har ikke nogen ting! Vågen igen, Luca! Vågen! Du kan... Tag mig op, din fucking idiot! Tag mig op! Jeg må dø! Tag mig op, din fucking pisser! Jeg er 1 sekund ved at dø! Fuck off! Fuck! Jeg hæver dig med din fucking... Nej! Dør det jo ikke, når jeg har dig samlet op? Nej! Nå. Jeg har et... Så jeg skal bare rende rundt med dig. Ja. Find en bandage. Men... Kan jeg nå at putte et bandage på dig? Ja, det tror jeg godt. Jeg siger bare, at du kommer til at eksplodere. Hvor kommer jeg til at eksplodere? Når du dør. Det er det, der sker, når man dør. Hvad snakker du? Jeg døde før, jeg eksploderede ikke dengang. Jo, det gjorde du. Nej, nej. Jo, det var så, jeg tog ekstremt meget skade. Det var hvor du eksploderede. Jeg døde ikke der. Jeg snakker om det, du døde. Nå, den anden der. Nu kan du se, hvor lidt stamina jeg faktisk har. Det kan jeg ikke, for jeg ikke spøge, så der skal stadig lignende på nu. Jeg kan se mit. Nu bliver jeg koldere også. Gamer mig. Jeg flytter dig meget til. Er du ikke allerede ved at være død? Jo, jeg er sådan... Jeg er død, jeg er næsten død, sådan jeg ved ikke, hvad jeg er lige. Du er nok down. Det værste er, at jeg kan ikke engang kravle med dig, tror jeg. Kan jeg? Ja, du har ikke en arm, tror jeg. Nej, det kan. Nice.
Du virker som min backpack. Du har inden du stemmer nu. Ja. Hvordan får det kommet så langt med inden stemmer? Du er sulten nu. Ja. Yeah. Nej! Nej! Luca! Nej! Ja, du er også. Hvordan nej! Spøgelse! Spøgelse! det er din tur til at komme op på toppen og ramme. Spøgelse! Shut up! Nu skal du ramme mig, Oscar. Ja. Og den eneste måde er, at jeg kravler op på bjerget. Du kan ikke gøre, hvis du gør det hårdt, så hvis du virkelig går an på det. What, du er varm? Du gløder bare i en rød gløden. Jeg er ved 12, du er ved 12. Jeg er lavet varm. Ja, sådan, damn. En shellstation. Ja, lys. Kast den på dig selv. Nej. Jo. Kaster ting efter mig, du bitch. Det er ikke flink. Spøgelse! Fuck, jeg fryser. Hej Lukas. Spøgelse? Hej spøgelse. Jeg har et spørgsmål. Nå, jeg har et spørgsmål. Kan du kan du kigge lidt under mappet og kigge efter der er en kiste? Jeg kan kun kigge opad, og kigge under. Nej, kig ned i jorden. Jamen det virker, jeg kigger opad, så jeg ser kun op. Ja, det ved jeg. Ja, men hvis du kigger måske på en lidt skrå vinkel, så kan du se under jorden. Nej, kan jeg. Nå. Se så. Og så. Ja. Hey, se der bus der, Oscar. Husk. Husk. Hvor? Hvor? Det er lige der. Nå, mener du træet? Nej, ved siden af, der er en bus. Det er et træ, Luca. Ja, det er Luca, det er et træ, Luca. Det er et træ. Det er en bus, Oscar. Og det er et træ. Ja, Oscar, det er en bus. Det er et træ, og det der, det er et bjerg. Hvad er bjerg? Nej, det er sten. Det der? Det er sten. Fuck. Det er noget enden af verden. Nå, jeg tror, du kan tåge for dig. Jeg tror, det bliver 20, vi giver op, Oscar. Du kan det ikke. Jeg kan godt overleve. Jeg kan revive dig. Frys ihjel. Jeg var kæmpe. Hvad? Frys ihjel. Jeg vil fryse ihjel. Jeg ser det. Fuck you. Du kan tåge, skal du op. Hvad mener du? Shellstone? Nej, det er bare en dum følelse. Ikke noget. Okay. Jeg vil gerne se, hvad det ser ud en frysestid. Hvad? Jeg tænker på, er det ligesom Evolution? Jeg kan ikke høre dig, når du taler så lavt. Hvad? Så hvor langt er du på vej op? Hvor langt mere op? Ja, hvor langt væk er det til at komme op igen? Hvad? Ja, hvornår det kommer du op igen? Hvor langt væk er du op igen? Nå, ikke særlig langt. Hvad snakker du om? Du er rigtig fucking langt væk. Den der endnu værre med ekko, damn. Så, hvordan går du igen? Bliv det her.
Hvad er det stemme ikke sætte rart? Kan vi stemme ikke rart? Du var hæs. Jump! Det er sådan, det lyder. Dø! Jump! Jump! Dø! Jeg vil ikke dø for den her højde. Jump! Jump! Dø! Jeg kan ikke dø for den her højde. Du kan sagtens dø. Prøv at kigge nu. Jeg hørte ikke, hvad du sagde, bror. Mit headset sagde battery is low. Kig nu. Hvad sagde du? Kig nu. Dø. Kig nu. Dø. Der er fucking... Nej. Nu er kliffen! Nu er kliffen! Nu er bjerget! Her er det! Jeg kan ikke. Der er ikke så langt ned. Jeg kan ikke. Du er en pik. Okay. Nå, men jeg gør dit ønske med også at bare ignorere kunden og bare fryse ihjel. God idé, jeg kan se dø. Men 30 gange i det ene spil. Du er... Så der var jeg døde, og der døde du også, og det synes jeg, det er godt. Men det er din første gang. Fuck, man. Første gang var det grund, at du ikke advarede mig nok. Jeg vidste ikke, det var en ting. Jeg var ikke dum nok til at bruge den. Jeg er lige for meget til at spørge. Jeg kan vide, hvis ham der stalkeren kommer og sådan noget. Stalkeren? Ja, der er en dude, der jagter folk, der går væk fra sine venner. Når du jokede ikke med ham? Nej, jeg joker, jeg synes. Ah. Hvis du efterlader de kammerater, så kommer man efter. Hvad gør den her nu? Hvis du spiser den, så skal jeg ikke. Nu får man energi for det. Hvad er det? Værsgo. Det kan jeg tror, sådan en pist til højre. Den er åben foran. Shit. Så flot. Nej, jeg tror det var en busk, du så. Hvad snakker du? Det er en kiste. Det er en busk. Skal vi være enige? En åben kiste er en busk. Nej, en busk er en kiste. Og en åben busk, det er en kiste. Nej. En busk er en kiste, jeg ikke gjort på Øster. Nej, du kan spise faktisk. Jørgen, så spis du med. Ja, det var min plan. Ja, du har normalt ikke plan, men det er ikke. Er der flere? Der er en med. Nej, der er en til. Gem den. Nope. Din dumbass. Nope. Ja, jeg tror, jeg har brug for rope her. Det er for kort til, jeg kan bruge det. Nej. Det er koldt igen næste. Er det? Så er det klar. Jeg spiser det. Nu dør, så spiser jeg ikke helvede. Jeg har brug for rope her. Hvorfor blot der? Det er logisk fra en værklog, mand. Ja også. Og jeg er der kuk, eller der tænker, der gør de ting der, så kan vi kigge. Så hvis du bruger den, så... Ja, lad mig se. Nej, jeg falder ned. Fuck, jeg kan ikke engang bruge den. Dens physics er ibjerget. Ja. Og så falder jeg ned der, det er jo sjovt at se. Det er meget energi lige nu, Oscar. Du kan sagtens gå op. Bjerget. Nej, jeg kan nok. Du kan sagtens ikke komme derop. Du kan! Du prøver bare ikke. Skal jeg teste? Ja. Se lige der. Kom, shift. Hvad sagde jeg, din bitch? Og det er din skyld, det der. Nej, det var kuldens skyld. Ja, det er skyld. Det kunne dig, lille. Du tænkte ikke noget. Jeg synes aldrig, det skulle være.
Jeg så det. Der var brød i hitboxen! Okay. Og så? Nå, nej, jeg ikke nok energi. Du havde... Jamen, bare vent. Bare vent. Bare vent. Vent til kuglen er forbi, så kan jeg sagtens gøre det. Kom så. Spil. Og så kommer kuglen hjem lidt. Ja, det er jo det. Nope. Okay. Måske hvis jeg tager en anden vinkel af. Du så ikke noget. Ah. Nå, så skal jeg kunne selvmord. Hvis du ikke siger noget inden for 5 sekunder, så går jeg ikke selvmord. Shut up, man. Du brokker dig så meget. Du er en brokker, ikke? Jeg spurgte, om jeg skulle gå selvmord. Ja, du brokker dig så meget, at jeg ikke sådan mærker det. Hvis du ikke ser på mig. Du kan sagtens gøre, hvis du bare vil. Du ved godt, at jeg bare langsomt mister mere og mere håndbag, ikke? Ja, langsomt. Hvis vi gør det hurtigt, ikke? Så måske du heldig. Ja, du er fedt. Du er heldig. Nå, jeg fandt en vej op. Det er kun i Roblox-spil, du skal heldig. Alt andet er nok heldig. Ja. Det er en vild combo, ikke? Så du er heldig på Roblox, men alle andre ting, så er det... Nej, hvad er det forkert? Du er heldig på andre ting. I normalt betyder der er du meget heldig. Uheldig. Du er uheldig. Okay. Nå, en vej op og en busk. Ja, der er pult der. Det er en kiste, der også kan se forskel. Okay, wow, der er mange... Ja, de går helt op for. Pitons. Pitons. Ja, nej. Du træk den. Jeg kan ikke bruge dem. Hvorfor ikke? Jeg kan ikke bruge dem. Du er... De er på den forkerte side. Hvad skal jeg for nok? Se, den her kan jeg bruge. Nej. Den her kan jeg bruge. Du er smaget climb 50 meters upwards rounds. Fik du også lige den? Den her kan jeg bruge. Din dæk. Jeg vidste ikke, at når en piton den ødelægger, så mister jeg al min stamina og bare... Den er rust, du! Nå. Okay. Du er flyse hjælp til det. Jeg er måske lidt stok hernede. Jeg ved ikke, hvor galt min karakter rører hernede, men... Jeg tror, du klipper igen. Ja, du klipper. Ja, Ja, jeg tror, det betyder, at du fryser. Du kan sulte igen. Nej. Jeg vil gerne se at sulte igen. Jeg skal blive sulte igen. Det er måske. Jeg kommer nok også til at sulte derovre. Du kan kigge på, hvor lille det gulv er. Jeg skal lige gå tilbage og kigge på. Ja, okay. Det havde jeg ikke lige forventet. Ja. Det så meget større ud fra den anden side, ikke? Ja, det ligner som et lille hul. Det lille er i krosshul. Men jeg har et spørgsmål. Aha. Hvad falder det? Hvis jeg bare bænder en masse, kan jeg så bare gøre din video ubrugelig? Nej, jeg kan bare sige, at den ikke er til børn. Klart. Så, ja, når du bander, så kan jeg ikke få penge ud af det, og folk penge ud af det, så
Nå. Tilbage ud med dig. Nej, jeg tør ikke. Tæt på. Jeg synes, jeg skal se Sulte igen. Du vil gerne se mig hvad? Sulte igen. Jeg er nysgerrig. Det kommer noget, når det er også til. Jeg kan se det godt. Dog, du er begyndt at ramme toppen nu. Ja, jeg tror også, du kan ramme toppen, hvis du kommer op til det. Faktisk, jeg begynder at komme ret tæt på. Ja, du er meget tæt på. Jeg tror, du er over halvdelen også. Ja, det er okay. Så vil jeg gætte på op i toppen, hvis jeg kigger op i nu. Så har jeg 75% og 80% med. Ja. Og jeg tror, at meget af stykket deroppe er meget nemmere. Ja. Sådan her er svært på grund af, der kan du bare ryge ekstremt langt ned. Dog, ja, der vil du bare være helt fri for snowstorms. Hernede, i stedet for. Hvad er det? Du er ikke noget med det. Det er noget. Shift. Skud. Gå shift. Det er det. Jeg synes det sådan. Bag Gisse! Nice! Ja. Og heatpack! Og trailer mix. Desværre, du ser mig ikke sulte i dag. Ja, det gør det nok, men... Hvad betyder det? Du skriver den nu. Ja. Det betyder det. Den gav ikke særlig meget med. Nej, men den gav lidt. Det gav også energi, det er også meget. Ja. Det skal også holdes fast. Jeg glæder mig til at se det sidste rekord på, hvordan man stod gik. Så inden jeg ser... Fuck. Nej! Du har hitbank, du har hitbank, så ved du, jeg er i. Skyld dig! Skyld dig! Når man så kigger på det sidste, man kigger på den her tower-ting, det viser hvordan turen går. Ja. Så simpelthen der er død, jeg går tilbage. Vi går foran, så dør jeg igen, jeg går tilbage. Og så går vi tilbage til døren, og så dør jeg, og så går du bare videre. Det er sjovt at se. Ja, og bare se, at vi bare gået ned op. Jeg tror også, vi går til højre. Der er også noget der. Ja. Nå ja. Nej. Okay. Eller måske hvis jeg kolder op i træerne. Ja, monkey. Ja, monkey. Ikke så lige foran nu. Lige foran nu. Ja, der! Ja. Jeg er meget tæt på. Så lige bare ved der sidste år. Jeg venter til en anden dag. Jeg tager lige pjøse, så skal du lige... Ja. Ja, opdagen fod. Hey, kis. Det her kan ende meget dårligt. Ja, det kan ikke. Ja.
spiser jeg kanonbar. God idé. Ja, du er ramt toppen, Oscar. Ja, ikke endnu. Jamen, vi kan se den. Det er toppen. Der er stadig en... Ja, det vil så godt dø. Hvis du dør, så må du spille Ja. Jeg er ikke syg, at vi godt skal. Det er også mig. Nu har jeg kæmpet om at komme op ad bjerget helt alene. Undtagen med et spøgelse. Ja. Jeg er ikke en fin spøgelse, jeg går rundt med. Jeg er ikke bare en fin spøgelse, jeg går rundt med. Ja, det er du faktisk. Du hjælper mig. Det er for at strege dig på. Nå ja, Nu går det meget mig. Så ja, nu kan jeg forstå det. Jeg er ret sikker på, at det næste område, det er sådan et Lava. lava-område. Ja. Altså YouTube. Hvordan så du det? TikTok, YouTube, det er sådan. Ja. Det er også sådan, jeg lavede. Jeg så det med... Hvad? Det er sådan, jeg lavede en story-video. Ja, det er. Det er skræmmende. Nå ja. Ja, jeg er sulten. Dipt. Nå okay, lad os læse det her. Det står ikke. Hold op. Nå, okay, så du er varmere, når du er sammen med andre. Virkelig. Fuck, vel ikke. Okay, ja, varm. Vel ikke. Okay, ja, varm. Dårlig besøg. Det er noget, du kan op. Den lækker. Ja. Det er væk. Fuck, der. Okay. Jeg får så meget plads som muligt, at der er en ikke ved det. Go. Ej. Et eller andet, der sætter i os. Ja, der er ikke mere. Jeg tænker, jeg tager halvdelen der i min taske. Så vi kan spille bait. Det kan du godt. Så den. Så... Ven, vi skal i midten, tror jeg. Vi skal ikke op på vulkanen. Prøv lige vent. Vi skal lige prøve, så lige gøre noget, så kan vi gå videre.